kort. Første del af planen i dag er, at vi skal forsvare området her mod modangreb. Da begge parter, både amerikanere og russer, er meget interesseret i at komme på fingrene i det her område her. Et meget lukrativt olieraffineri. Det er vi selvfølgelig ikke interesseret i, det sker, fordi at vi vil gerne have en stærkt grundlag for at kunne forhandle. Så det er dagens primære formål at holde basen. Derefter har vi to nøglepunkter nord for os. To andre store raffinerier markeret med røde flag. 1-4, her er 5-9 Oscar skift. 1-4 skift. I har 6 grupper, 5 grupper på vej ind mod basen. Fra nord og øst, øst og syd, sydvest. Skift. 9-0, 9-0, her 1-5. Det er modtaget, slut. 5-9 melder 6 grupper kommende fra nord, nordøst, øst og syd på vej mod basen. Klar, gør forsvar. Slut. 1-5, 1-9, skift. 1-4, skift. Vi ligger på koordinat 040032, skift. Kan tage sidste tre skift. Stige til D er herovre. 032, skift. Det er modtaget. Har I nogle meldinger, skift? Skift. 1-4 skift. Vi har to helikopter, der kæmper mod hinanden mod øst skift. Det er modtaget god melding af de russiske og amerikanske skift. 1-5 har 1-3 skift. 1-5 skift. Det er de, ja. Og vi kan se, at den ene har modtaget kontakt fra sydvestlig retning. Jeg har kæret nede, vi arbejder på det skift. Modtaget. Det er modtaget, slut. Ja. Jeg skal ned herfra. Fuck. Godt, det er ikke mig, der skal sidde her. Modtaget, skift. 1-4-1-9, skift. 1-4, skift. Vi har en fjendtlig gruppe sydvest for jer. Infanteri, gruppestørrelse, skift. Sydvest, modtaget, slut. Jeg overtager ham lige snart, du har ham helt nede. Ja. Husk at få kastet røgt ud, hvis det ser for ubehageligt ud. 5-9 er skift. Vi har presset basen. Vi vil godt have gun run syd-sydvest for basen skift. Ja, vi har Ubuntu med nu også. Det er vores her. Så det er ikke kun... Afstand fra hegn, 100 meter skift. Spørg mig at gå for tæt på. Vi har lydføring på et tungt køretøj mod sydøst. Er det venlig skift? Det gør jeg. Vi har ingen tunge venlige køretøj i området. Det er fældig skift. Jeg ramte. Det er modtaget slut. Tre mand nedkæmpet retning 20. 1-9, her 1-4, skift. 20 var modtaget. 1-9, skift. Vi vil gerne relokere jer længere mod nord til koordinat 046-0. 2-6, skift. Koordinat 046-026, skift. Det er korrekt, skift. Vi sætter i værk, slut. Nu her er 1-3, skift. Hvis jeg skal nu, så skal jeg se korrekt. 1-2, skift. Er I ude foran, skift? Nej, den flytter sig nu. Negativ, vi er stadig inde bagi. Vi er klar til at rykke nu her, skift. Det er modtaget. Kom med en melding, når jeg er ude for basen, så rykker vi frem i samme hastighed mod objektet. Skift. Det er modtaget. Dæk. Væk. Væk. Læg det ned herom. Helikopteren skyder mod os. Hold den. Det er sikkert herinde, tror jeg. Jamen, det er jo fordi, vi aggroed det. Kommer den tilbage, eller hvad? Mod os. Jeg ved ikke lige, hvad den gør, eller andet mærkeligt. Det er da så hit.
tættere, så skræmmer vi den, eller så holder vi ind. Og han har mulighed for... Ja, sådan. 1-4 her, 5-9 år skal skifte. 1-4 skift. Den fjendtlige helikopter har engaget os, og vi har sat foran en til at nedkæmpe helikopter. Skift. Modtaget, held og lykke. Slut. Har du været i 5? Hvad mærker sig på, at venlig Pony engagerer fjendtlig helikopter? Slut. Oh my god. 1-5 har en 3-skift. 1-5-skift. Jeg er helt klart af... skudt med noget tungt nord for vores position. Det lyder noget som noget anti-luftskift. Modtaget. Prioriter for nedkæmpe lige så snart vi kommer. 5-9, 1-4-skift. Modtaget slut. 5-9 er skift. Der er bekræftet, at til luftvåben i punkt alfa skift. 1-1, vi er oppe i stilling og klar til at støtte skift. Det er modtaget, vi så tracer vores retning. Skift. Det er modtaget. 3 er klar skift. Det er modtaget, tag forbeholdet efter. Slut. Om 1 minut. Skift. Modtaget. I giver melding, åbner bad skift. Det er modtaget. Slut. 1-2, så snart I hører bandet åbnet, har I til at gå på mod skift. 1-2, det er modtaget. 1-1. 1-5-1-1, vi har indsigt på panser, retning 35 skift. Modtaget, klar på lyse. Det var strækket. Dysen er klargjort. Var det ikke nogen 1-3, det der? Håber ikke. 1-3-1-5 skift. Her er 1-3 skift. Hvor tæt var de der motikker der skift? De var lige godt og vel, jeg vil skyde på 100-50 meter bag os, sydvest skift. Modtaget. Men du er, hvis I følger jeres rulleskift. Det er modtaget. Slut. User joined your channel. Jeg skal bare åbne det ball her. Bare se at få åbne det ball her. Vi er kendt. Helt fri. Det er 1-2, det er modtaget. Vi nedkæmper alle synlige mål fra vores position, inden vi går på. Modtaget, kom ikke. Slut. 1-1, 1-3, fokuser. AA, kanon, holder midt i baseskift. Det er 1-5 her, 1-3, alfa skift. 1-5 skift. Personalet er anti-ers kampvogn er nedkæmpet skift. Modtaget. Lad os se, kan vi nu skifte. Motor slut. 1-5 her, 1-2. Vi modtog to maskingevær. Vi har halvdelen af gruppen nede. Jeg får dem op, og så går vi på mål. 5 modtaget. Er kampvognen dernede? Er den fået et røvfuld? Kanonen nedkæmpet skift. Tak. Modtaget, kom ind. Og jeg bekræfter lige en gang i retning 40 herfra. Den sender mig ikke død. 40, der står en op ad væggen. Klokker er til 4. En er til 4, virker ikke. Vi har endnu en kampvogn T-100 i basen. 40 grader. Den fik en der, den fik en der. 1-5-1-1, vi forsøger at nedkæmpe skift. 1-3 her, ingen indtægt skift. Modtaget, fokuser på 1-3 skift. En 3-5 skift. 1-3 skift. Hvor er det jeres mulighed for at engagere eller komme fra jeres punkt ned til baneskift? Vi vil være meget udsat, hvis vi rykker herned fra før alle mål er nedkæmpet skift. Modtaget, bagvind. Slut. Altså, hvordan går det? Hvem skyder på den med... 1-2-1-5 skift. 1-2 skift. Kanonen drejer den... Kampvogn lige i nærheden den store... 1-4-5-9 er også skift. 1-2, det er modtaget. 1-4 skift. 1-1. 1-3, hvad er små kampvogn peger mod jeres stilling? 1-1, det er modtaget, kampvogn vi holder... Kampvogn nord-nordøst i alt. Venstre side er stor... 1-1, jeg er stadig vågen. Vi er langsomt på den. God melding, den får en røvfuld. Slut. Baglands, træk bagud, træk bagud. Væk, væk. Forkert net. Dekav, virker din AT4? Jeg har brugt den på A. Du får min. Har det. Jeg kan ikke få den til at virke. Ja, ellers er det dem, der får en røvfuld, fordi den sigter på den lige nu. Lad os få noget, vi har nedkæmpet A, hvad hedder det, luftstøtte ind. Det er modtaget, vi har nedkæmpet A, vi er klar til luftstøtte. Derpå, skift. Så bare, vi skal passe på så meget som muligt derude, men
den skyder på bakken lige nu. Det er modtaget. 1, 2, 1, 5. Skal jeg markere den med en flare? 1, 2, skift. Hvad er det, skift? Vi mangler at få de to sidste mand op, så vi klarer skift. Læg dig dog, din satan. Det er modtaget. Har I mulighed for at nedkæmpe den kammer over skift? Vent slut, jeg sender min NK frem med en AT4-kick. Kammeren er markeret på kort skift. Den fik en der, skal... Jeg kan ikke markere den med en flare. 3 skift. 1-5 skift. Vi er hårdt presset og har trækket 20 meter længere syd, for at ikke at blive nedkæmpet fuldstændig skift. Har du ret ind på kampvognen? 60! Sørg for at få skvart med de sårede. 60 eller 40? Den er på 40. Er du klar? Så kom frem. Du får lige en afstand. 345. 1-4-5-1-1-1-1-1 skift. Havde I brug for et gunvansk? Yes, på formtale kampvognskift. Der er en mand med en AT4 fremme, ellers er vi trukket 50 meter bagved og sikkerhedsmæssigt også er skift. Det er modtaget. Vi kan ikke trække meget med. Det er modtaget. Der er to kampvogne, når du skal gentage K. Gentage signalskift. Vi kan pt. Ikke trække meget med, men ikke have kampvognskift. Modtag slut. Han er en modtaget. 5 her 2. Kampvognen er pt. Rykket om på nordøstlig side af bygning. Det er modtaget. Jeg prøver at rykke lidt længere frem, simpelthen. Hey, der er kun en. Fuck det. Der er kun en. 1-1-1-3, søg frem. Kammeren er ude af syne. Gør klar at gøre dyse, når popper frem igen. 1-1 modtaget, vi klar at gøre dyse. 1-3 modtaget, vi klar at gøre dyse. Skud. 5-9-1-4 skift. 5-9 skift. Der er en kampvogn, den sidste observeret på østlig side af basen skift. Det er modtaget. 1-5-1-1. Skift. Vi har 1 AT4, ellers har vi kun HE-granater tilbage til dysen. Skift. Altså helikopteren skulle komme ind om øjeblik med gun run. Men den er midt i basen. Vores pilot melder, at han er svær ved at se den. Kan I muligvis markere med laser? Skift. Vi prøver at markere den ind med laser eller med flare. Skift. Det er vores. Prøv lige at skynde flatterne. Vind lige på, at I kommer ind og laver gunrun på kammeren skift. Se, hvordan det ender. 5-9-1-4. 25 meter længere frem end lyset skift. Det er modtaget. Wow, den dyse var lige ved at ramme venner. 1-3-1-5, pas på dyse, skyd mod venlig stilling, skift. Det er en kammer, når vi ikke hørt fra et stykke tid nu. Den skyder lige for... Åh, vi har hørt den lige for 1 minut siden, skyder den op med os. Hvor fanden fra? Nej, hvor er kammeren, skift? Her er 1-2, kampvognen er bag vores stilling, den er bag 1-2 stilling. Kraft nord, skift. 1-5-1, vi har udsigt på kampvognen retning nordvest. 5-9 her, 1-4, afblæs gunrun skift. Det er modtaget, det gør vi. 1-3-1-5 skift. 1-5-1. Åh, indsigt på kampvognen direkte nord. Jeg kan se os. Vi kører nord-nordvest. Ja. Yeah. Monta, kan du høre mig? Ja, han så døde. Sådan, så mangler han bare lige. Åbne og behandler de sårede. Jeg er nordvest for din position. Jeg er sikring. Det hjælper sgu ikke noget, hvis der kommer en kampvogn. Det er det hjælper ikke. Blå her, rød. Jeg har lige snakket med 1-3. De mangler sanitet. Kan vi få en sanitetsmand nedskift? Ryk ned i lavningen her foran, Tim Møller. Tag den med alle sammen. Kan ikke klikke herop. Jeg har hørt ordren, vi fiser ned til 1-3 med det samme. 5-9 er også der, 5-9 lige med den såret er ja, stabil og ved bevidsthed nu skift. 1-9-1-4 skift. 1-9 skift.
Er I kampeffektive op til punkt Bravo skift? Pænt slut. 1-4-1-9 skift. 1-4 skift. Vi kan bekræfte, at vi kan nå punkt Bravo skift. Det er modtaget. I bliver på jeres plads indtil videre og hjælper med at nedkæmpe break. Så kommer der et nyt koordinat, hvor jeg vil have ned på bagefter skift. Det er modtaget. 060032 skift. 060032 skift. Det er korrekt, derfor vil jeg gerne have til at observere sydpå ned over Outpost East skift. Vi har markeret vores nuværende position på Outpost East skift. Modtaget lige med når jeres sikringspunkt skift. Du vil sige 30 sekunder, så skal vi sidde og vente. Er klar? Fuck 30. Ja, yeah, go. Har sprænges, har sprænges, har sprænges. Nej, nu. 1-4-1-1-1-2-3 mand i området, vi nedkæmper. Vi har holdt inde. 1-3-1-5 skift. 1-3 skift. Bekræft sydlige del er clear, vi kan ikke se den her fra skift. 5-9-1-4 skift. 5-9 er skift. Lige snart vores punkt Bravo er helt clear, så skal vi have lavet et pickup her. Og så skal vi sendes ned til break. Ned til punkt LZ Alpha skift. Det er modtaget. I kalder os bare en. Skift. 1-1-1-5 skift. Fem, nej, 1-5. Røg ud, skift. Modtaget. Muligvis land 50 meter før røg. Der er ikke så meget plads her, skift. 5, nej, 1-5. Alle i det. Go, go. 1-4-1-9 skift. Ja. Fransen, der var tre folk inde i fort. De lander. Yes, sæd. Ude. Ja, største af målene med den. Tænker du ikke det? Jo. Så kan de rykke langs vandet, når de ikke kan mere, så ser vi, om vi får brug for dem til sidst. Næppe. Han redder med meget lort. Husk at gå i knæene, når de er ude. En 3 skift. Er I, har I... I tænker på nogle mål i målskift. Afvendt. Vi er venlige i øst. Ja, de kommer. Så vi kryds. Ja. 1-5-1-3 opfølging på sidste melding. Vi har en mand spottet i sydlandebase. Skift. Det er modtaget. Klargør til samme hvert fald, når en er i position. Skift. En 5-1-3 skift. En 5 skift. En 4-1-9 skift. En 4 skift. Vi er på punktet om 30 sekunder skift. Det er modtaget. Fasthold 20 sekunder, og så gå fremad skift. Mere i sydøstlig ende af... Der er der en lade, der lige rykker en mand ind i. Skift. Det er modtaget. Vi kommer til jeres position nu. En 5. Vi er punkt... Vi er på punkt 1-1. Vi har bedre indsigt herfra i forhold til punkt 55. Vi er klar til støtterne i området skift. 1-4-1-9 skift. Gentag, er I klar skift?
Infjer skift. Skift. Vi stansede og afventer jeres ordreskift. Det er modtaget. Vores angreb på mål begynder at oplægge skift. Klar det samme i hvert fald. Kom bagom. Så rykker vi frem og slutter på skift. I fri. Modtaget. Slut. Det kan se, rykker frem og slutter på om et øjeblik. Ja, vi rykker frem og slutter på deres angreb. 1-5 her, 1-2. Vi har indsigt på målet. Skal vi bare gå på nu? Gå på nu. Helt effektiv. Skal vi lade DKC gå med ind? Ja. Jeg kan sende dem ind fra nord. Jeg har indsigt på et stykke kanin. 1-9, 1-4. I må gå ind i målet fra nordsiden af. 1-2 går også ind. Skift. 1-9, vi må gå ind i målet fra nordsiden af. Modtag slut. De går, skal jeg lige melde lige, at de kan se gå ind, eller så gør det. Er de her nu? Går de nu? Ja, de går ind nu sammen med 1-2. Nej, 0-1-5. 1-9 kommer ind øst for 1-3's positionen. Direkte syd fra vandet mod målet. 1-1, jeg forstår. Fem her, to alfa, vi er nu inde i vestlige del af compound. Det er modtaget. Indstille. To her, et, vi har øjnene på jer, sikker fremad, vi har holdt inde med skyldningsskilt. Det er modtaget. 1-9-1-4, der er venlig i vestlige ende af compound skift. 1-2-1-1, mine mænd er 100 på, at i store af mod højre er der en mand skift. Der løber en mand nede ved vejen. Det er... Okay, det er godt. Det går. 1-9 er oppe ved væggen nu og klar til at rykke ind. Har det. 1-2-1-1. Undskyld, det kom lige indenfor. Mine folk er 100% sikre på, at der er... Break, break, break. 1-2, vær opmærksom på. 1-9 i breach of compound, nordlig ende. Vender i compound, nordlig ende. Skift. 1-2, det modtager. Godt, vær opmærksom, vi har egne styrker i nordlig ende. 1-9-1-4, har I mulighed for at gå ind fra østsiden skift? Ja, vi prøver at skifte. Må så slut. Jeg forstår en sæt og sikre et område, der ser. Her 1-2, vi har en mand inde i en brak, som ikke kan komme ind og nedkæmpe. En mand har lige fået nedkæmpe en af deres mænd af ham. Vi ligger støtte i lidt på brakken. Modtaget, ellers træk tilbage, anvend dyse på morskift. H.A. de er med, de har de der underslag. Det er ikke muligt, at ikke har dys med. Brug 40 mm grænkaster, skift. Det er modtaget. 1-5-1-1. Skyd nu igennem de væg for helvede. Åh! Nej, fuck, den blev sprunget. Jamen, er han, potentielt, der ligger sikkert stadigvæk levende af, vær klar når røgen letter. 1-5-1-1, vi er 50 meter fra næste. Der er to døde nede. 1-4 her er 5-9 også kan skifte. 1-4. Du har en gruppering gående af venlige styrker på vejen op ad bakken til at gøre klar til indryk på stor bygning. Gamma. Til deres højre side 2-7-0. 800 meter, der holder en kampvogn nede i en skov. Skift. 1-1-5, skift. Det er modtaget, det melder videre. God melding, slut. 1-1. Jeg er så på, at 5-9 har spottet en kampvogn til jeres jeres vest-sydvest. 800 meter fra jeres position. Skift. 800 meter. Modtaget syd-sydvest, skift. Det går ikke på orange til mig, markeret kort nu, skift. Jeg forstår. 1-9 her, 1-4. 1-9-1-1, vi nedkæmper. Hvor langt er I rykket? Skift. Vi har kun lige gået uden for basen. Skift. Det er modtaget. Kan I ned til punkt 0-5-4-0-4-8, skift. 0-5-4-0-4-8, skift. Det er modtaget, og derfra støtte ned over gamma skift. 1-5 her, 1-2, vi rykker. Break. En 5. Vi rykker ud
klargør til sikring af den der E3, hvis de er ude området skift. Gerne have jer observere syd for vores nuværende angrebspunkt skift. Godt, vi skal sikre E3, når de er ude området der i vores vestlige. E3, E5, sæt i værk, skift. Vi sætter i værk, slut. Hvad fanden laver den kamp? Hvad laver den der lastbil der? Hvad er nu status på målskift? 1-5 her, 1-3 skift. 1-5 skift. Området gamma er sikkert, skift. Det er modtaget. Så er der sgu disco-hæng op. Så har de det bedste. Crazy Daisy på... Vi er afsluttet nu. Aftens deltagertal blev 36, så jeg. Så thumbs up, hold det gode niveau. Ud i grupperne og debrief. Og vi er tilbage senest 5 år, for at folk ikke skal sidde og vente hele aftenen.